Det er sgu ikke. Det er jo lige at lave sådan noget kondom. Ja, verdens længste kondomrulle på. Eller verdens længste forhud. Ja, men... Nå, selvfølgelig. Eller forhuden på. Genskabelsen. Husqvarna-kanonen bliver lagt. Jeg tror ikke, den behøves med endnu. Gør vi det? Nej. Sådan. Nej, det var deres stille nummer. Revelation. Sjæler. Ja, det er ikke det, der er så folk. Så er der en fin teknik til at få det sidste ud. Ja. Men I skal glæde mig til at vise jer. Ja. Jeg tror, du er nødt til at gøre det nu. Så det skal lidt. Vi arbejder efter princippet. Der er noget mad nede i anden skål. Hellere skide det ud, end at smide det ud. Så gør vi lige til grænsen. Det smager godt. Så. Der står der i ryggen finger. Ja, så... Ja. Kan du ikke lave en pølse der, og så... Det er faktisk det der. Lige lidt bag for det sidste ud. Skal jeg dreje den? Ja, drej den, og så tager vi det sidste. en pølse til. Altså lige trykke en ud. Endnu nok Jeg kan lave en pølse ud. Jeg skulle være at styre på det her. Jeg vil faktisk godt lave en lille virksomhed, hvis det er noget. Men hvis man så i det kriseprogram der, hvor de lavede cassoulet, det var fantastisk at lave pølser selv, og så lave cassoulet. Det er sådan et stærkt meditativt over de programmer, der vi er helt stille sidder bare og ser det. Ja, de er... Jeg har aldrig set det, men jeg har hørt det, og så er det sådan, så kommer der sådan nogle internettur med de der gamle hurtigkarl og Conrad og Axel. Ja, lige præcis. Hvordan er det så, du vil have det? Så lige Bruger jeg fingeren. Og så laver vi masser af det. Giver en finger. simpelthen, jeg over fingeren ind i. Jeg giver en finger. Mand. Der er en gedin kartoffel der. Jeg tror sgu, det er en dreng. Fill me up, Scotty. Det er synd for Jacob, han er gået glip af det her. Say hello to YouTube. Jeg tænker, det er jo ikke en uvæsen. Ja. Hvor det er lyd. Kom til lidt til ham. Okay, så skal jeg da finde. Nice. Det er god svensk maskine. Starter det, de lader ikke nok gevær. Så tror jeg, vi er derovre. Jeg kan da ikke få den længere ind. Kom det sidste stød. Jeg skal lige have lidt mere tarm. Mere tarm. Mere tarm. Ja, fingeren helt op i tarmen. Kom nu. Ja, det er så. To mere. Ja. Ikke, jeg tror, det kommer til at mangle noget. Nu er der 2 mere. Nu er der 2 mere.